Godmorgen alle sammen, og hjertelig velkommen til den her vlog. Jeg har lige fået gjort mig lidt klar, mangler sådan set mit hår, men det tror jeg ikke rigtig lige, jeg vil gøre så meget ved. Fordi Alma og jeg, vi skal sådan set til ud af døren. Klokken den er 08:56, og Alma har en lille legeaftale, tror jeg godt, man kan sige. Vi kører altså ud til min veninde fra folkeskolen, som også har et barn. Han er et halvt år ældre end Alma, og der skal vi altså ud og hygge os lidt. Så det er sådan set det, der er planen i dag, og vi har en lille smule travlt, så jeg vil egentlig bare se at komme afsted. Alma, hun ligger lige nu og sover i Simons arme, men vi skal lige prøve at se, om ikke vi kan få hende ud i autostolen, uden hun vågner, så hun kan lige få lov til at sove videre i bilen. Det er sådan set det, der er planen. Jeg tænker lige, at jeg finder nogle futter til hende, som hun lige kan få på, og en lille dyne. Så er der formiddagsmad. Hvad spiser du? Vi ser hernede. Åh, der ligger ikke så meget. Får du banan? Prøv at se. Kunne du tænke dig lidt mere? Esko? Er det lækkert? Og vi har også Matteo herover. Får du makrelmadder og vindruer? Haps, haps. Jeg kan huske, at du startede op. Kan du det? Ja, sådan, du startede i sådan nogle videoer hjemme på værelset, dine forældre og sådan. Synes jeg også stadigvæk, de der videoer liggende. Men ikke sådan offentligt eller noget? Nej, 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 nej. Men jeg kan godt huske, at du sådan startede op, og Katrine var med på nogle af dem i starten også. Rigtigt. Klip til, at man sidder her med babyske og skal til at give baby. Er der makrel ud over det hele nu? Ja. Vil du lige være med? Ja! Banker du med den på bordet? Nå venner, så holder vi altså herhjemme i indkørslen igen, og Alma hun er faldet i søvn hjemme. I kan lige spotte hende der. Så Simon han får altså de pakket barnevognen ud, og så skal vi have hende derover og sove, så hun ligesom kan få lov til at sove videre. Hun var bare mega træt her til sidst. Så vi kørte altså hjem, og nu skal jeg ind og have noget frokost, for jeg er så sulten. Men det var mega hyggeligt lige at være forbi med Lene og Matteo. Det er jo altid hyggeligt. Og så er det også bare sjovt for Alma lige at lege lidt med en anden. Nu er Matteo lige lidt ældre end hende, men de hyggede sig i hvert fald. Så håber jeg altså lige, at hun er blevet sådan lidt stimuleret på en anden måde, end hun plejer herhjemme, hvor det jo bare er Simon og jeg. Hun blev i hvert fald godt træt, så jeg er spændt på at se, hvor længe hun sover. Se lige et frokostbord, Simon har gjort klar her. Mega lækkert. Og vi har faktisk skiftet Almas stol ud med IKEA-stolen her, fordi vi har ikke en sele til den der, og hun er simpelthen begyndt at kravle ud af den og op på bordet. Så lige nu der bruger vi altså midlertidigt den her, hvor selen er, så hun ikke kan kravle ud. Jeg skal altså lige have kigget efter en sele til den der stol, så hun kan blive spændt fast. Jeg har fået en kæmpe, kæmpe stor naked pakke hjem, som I kan se her. Det er altså en ordentlig papkasse, og nu tænker jeg lige, at jeg vil åbne den for jer, vise hvad der er i, og så lave et lille try-on-klip indover. Det er alligevel efterhånden ved at være noget tid siden, jeg har valgt de her ting, så jeg er ret spændt på selv lige at se det hele. Og så er det jo også bare altid spændende at se i virkeligheden, hvordan tingene ser ud. Men jeg føler, der ligger gode ting hernede. Skal I måske have jer lidt længere nedad? Nu tror jeg, I står godt her. Inden jeg lige går i gang med at vise det her, så tænker jeg lige, at jeg kan dele min rabatkode med jer, fordi jeg har fået lov til at dele en rabatkode ind til Naked. Koden den gælder på alt, der ikke er på udsalg, og hvis du er ny kunde, så får du altså 30% rabat, og hvis du er en tilbagevendende kunde, så får du 15% rabat, og det er altså med koden Hansen. Hvis I er nye kunde og skal have de 30% rabat, så skal I lige huske at lave en bruger derinde, lige sign up, og så virker koden altså. Så der er altså nogle gode procenter, og jeg skal selvfølgelig også nok lige skrive det hele ned i beskrivelsesboksen, så kan jeg også op dernede at tjekke det ud, og et direkte link ind til Nakeds hjemmeside. Men jeg tænker egentlig bare, at jeg går i gang, og det første, jeg får fat i hernede, det er en jakke, og jeg har glædet mig så meget til den her jakke, for jeg tror virkelig, den er flot. Det er sådan en brun frakke, sådan lang en. Jeg har taget den her i en størrelse 38, så tænker nemlig, at jeg kunne have en tyk trøje ind under. Det er altså bare sådan en lang frakke her med et bælte i taljen, og jeg synes, at den er så smuk. Så jeg glæder mig lige til at se den, når den kommer på. Og jeg kommer altså også lige til at lægge et link til alle ting, jeg viser ned i beskrivelsesboksen, så I kan hoppe ind og finde det specifikke. Det næste, vi har hernede, som jeg trækker op, det er denne pakke. Det her, det er et par PU leggings. Og dem her har jeg altså også taget i en størrelse 38. Så sådan et par leggings, de går sådan lige ned. De går ikke sådan ind hernede ved anklerne, men sidder stadigvæk sådan tæt ned ad benet, hvis I kan fornemme det. Og så er der altså en lille knap heroppe for oven, og en lynlås. Ingen lommer på dem her. Okay, så jeg har taget meget sådan sort, mørkt tøj, men vi er jo også henne i vinter.
Blenderen, hvor jeg føler, at man har lidt mere tendens til at tage nogle mørkere styles. Det næste her, det er en mørkebrun blazer, og der er lige lidt skulderpuder i her, kan jeg mærke. Nu kan jeg ikke huske, om jeg tog bukserne til også, det finder vi lige ud af. Men ellers er jeg ret sikker på, at det også er et par bukser til den her. Og jeg har taget den her i en størrelse 36, det er sådan en oversized blazer. Det går jo også bare ud over alverdens strik, trøjer og t-shirts, og så elsker jeg jo den her mørke chokoladebrune farve. Det næste, jeg lige hiver op her, det er en lille tubetop af, hvad jeg lige kan se. Tænkte jeg også var god ind under en blazer. Og jeg har valgt den her i hvid. Jeg tror også, jeg har taget en sort en hernede et sted. Og den hvide her har jeg i en medium, og den sorte tror jeg var i en small. Men det er altså bare sådan en tubetop her. Og så heroppe for oven kan jeg lige mærke, der er sådan et lille silikonebånd, så den ligesom sidder fast og ikke ruller eller glider ned. Så det går altså hele vejen rundt op i kanten her for oven. Også en mega god ting, og jeg føler også, sådan en her vil også være pæn nu her, hvis man skal til en eller anden fest eller sådan noget her i december. Og skal vi se, om vi kan finde... Åh, det er den her. Okay, jeg tog den i en beige og ikke i sort. Men vi har altså lige endnu en tubetop her i størrelse small. Og der er igen det her silikonebånd heroppe. Også bare igen, altså god under en blazer eller sådan noget. Glæder mig til at se, hvordan de her de sidder på mig. Så har vi et par jeans her, og dem har jeg taget i størrelse 38. Det her, det er et par straight high-waist jeans. Jeg synes, de så mega cool ud på modellen derinde, så jeg håber, at de ser lige så seje ud på mig. Nu er jeg lidt spændt på, hvordan de er i forhold til mine ben, fordi jeg er 1,72. De kunne måske godt have været sådan noget 5 cm længere til mig, men måske det ikke gør noget. Måske det ser meget sejt ud. Men det er altså bare sådan et par jeans her i en blå vask, sådan lidt mom-style. Så det næste, vi har her, det er denne pakke. Hvad må det kan være? Hvad er det? Gud. Det her, det var sådan lidt et sæt. Sådan lidt et sjovt sæt. Så det her, det er faktisk en jumpsuit. Men sådan en, der sidder til. Jeg følte, den kunne være ret nice under et eller andet. Og ellers med en blæser over, det kunne også se ret cool ud. Men ja, ligner sådan en gymnastikdragt nærmest, men det er i sådan noget ribstof. Så dejligt blødt. Og så kan man altså justere den her op i stropperne, så den ligesom kan tilpasses en, alt efter hvor høj man er. Men den har jeg altså taget i størrelse small. Det er lidt spændt på, den her. Så det næste, vi har, det er altså endnu en jumpsuit. Den her, den er bare i brun, og så er den i størrelse small. Jeg tror, den her, den er så flot, når den kommer på. I kan slet ikke fornemme den, når jeg holder den her, men jeg sætter altså sådan de billeder ind over, som I har bemærket. Og så tror jeg bare, den her ville se ret pæn ud med et bælte i taljen eller sådan noget. Der er et stykke tøj tilbage, og så er der et par sko, som jeg glæder mig til at se. Men først så har vi altså lige den her. Og det her, det er en kjole. Det er en kjole med sådan noget teksturagtigt. Nu skal jeg lige prøve at vise jer det. Jeg ved ikke sådan lige, hvor godt man kan fornemme det, men der er sådan nogle dutter her rundt omkring. Jeg synes bare, den var ret fin. Sidder ikke sådan stramt til overhovedet. Og så tænkte jeg med et par strømpebukser, og så eventuelt de der støvler, der ligger nede i kassen, som jeg lige skal vise jer om lidt. Men jeg tror også, at den her i størrelse 38. Der er elastik hernede ved håndledene, det er altid godt. Og så kan man binde den her oppe for oven. Og så har vi altså den sidste ting hernede. Det er derfor, det er blevet sendt i sådan en stor kasse. Det her, det er et par meget lange støvler. Og jeg glæder mig selv så meget til at se dem her og prøve dem på og se, hvordan de sidder. Wow. Ej, de er altså cool. Tada! Det er altså de her støvler, jeg tænker. Nu skal jeg lige se, hvor langt de går op. Okay, så de går op til under mit knæ. Men jeg tror altså, det her det kommer til at se mega sejt ud, specielt med kjolen her for eksempel. Og ellers ud over et par leggings med en blæser til og sådan. Det tror jeg altså også er mega cool. Men ja, det var alt for mit lille haul her. Og som sagt, så har jeg jo en rabatkode derinde til, som I kan bruge. Koden den hedder Hansen og gælder altså på alt, der ikke er sat ned i forvejen. I får 30% med koden, hvis I er ny kunde, og 15% hvis I er en tilbagevendende kunde. Og som sagt, så er det hele her altså linket ned i beskrivelsesboksen, så der kan I hoppe ned og tjekke det hele ud. Nå venner, jeg tænker altså, det er på tide at åbne min julekalender for i dag. Jeg har nemlig sådan en chokolade julekalender her fra Johan Bülow. Det er sådan en lakrids chokolade julekalender. Mega lækkert, hvis I spørger mig, hvor den jeg skal åbne. Den er hernede. Crispy caramel. Ej, den er helt sort. Se lige, hvor lækkert. Og der er så to i den her, og så har Simon åbenbart besluttet sig for, at han skal have den ene. Så jeg får en selv, og så får han den anden. Vågner hun nu? Alma har søgt sovet en vildt lang tur, så men nu lyder det til, at hun vågner. Hej. Har du sovet så dejligt? Kan du vinke, vinke? Har du sovet i 3 timer? Hej, Simon.
Så vågnede den her lille fis altså, og nu skal vi til at give Alma lidt frokost. Simon og jeg, vi har jo spist for længst, og Alma hun nåede lige at få lidt formiddagsmad ude hos min veninde. Men nu skal hun altså lige have lidt mere at spise, ikke også skat? Og jeg roder jo simpelthen så meget her, fordi jeg har været i gang med at filme. Så det skal jeg nok også lige til at have lidt styr på, tror jeg. Jeg sidder lige i gang med at danne mig et lille overblik over min kampagne her i december måned. Jeg har nemlig været så småt i gang med lige at filme lidt til det. Så nu sidder jeg altså lige og skriver lidt ned her og får mig et fuldkommen overblik over, hvad jeg har filmet, hvad jeg har redigeret, hvad jeg har sendt og hvad der er godkendt. Jeg tænker lige, var meget rart, så jeg ikke sådan roder rundt i det op i hovedet. Det hjælper i hvert fald mig mega meget lige at få det lidt ned på papir. Og apropos det, så har jeg faktisk modtaget en pakke nu her, som jeg lige tænker, jeg ville åbne. Jeg har nemlig købt sådan en eller anden smart organiseringskalender, som skulle virkelig hjælpe med at blive bedre til at forklare ting. Så den kom postbud altså lige med her for lidt tid siden, så det tænker jeg lige, at vi skulle åbne. Men først så får jeg så lige skrevet det her færdigt, og så skal jeg nok åbne pakken sammen med jer. Se lige, hvor hyggeligt at sætte en lille pejs i gang heroppe. Det er sådan en ægte julestemning. Og beklager lige lyset, det er sådan lidt gul-orange, men altså det er jo fuldstændig mørkt udenfor, og nu kører vi altså bare med sterinlys og hyggelys herhjemme. Men jeg har altså denne lille pakke. Det bliver sådan en rigtig lille unboxing video det her. Det plejer I jo godt at kunne lide. Jeg er selv så spændt på det her. Det var noget jeg bestilte sådan klokken 12 en eller anden aften, fordi det faktisk kom op som en reklame på min Instagram. Og jeg har set det før, så jeg tænkte, nu slår jeg simpelthen til. Eller jeg har set en af tingene her før, men så fandt jeg lige lidt andre ting derinde, som jeg følte lød mega spændende. Så nu åbner vi altså det her, så I kan få lov til også at se. Og jeg aner faktisk ikke, jeg tror er pakken kommet fra Holland måske? Så allerførst og fremmest her, så har jeg købt nogle kort. Og det her, det hedder Mindful Affirmations. Og jeg kan ret godt lide sådan nogle affirmations. Jeg lytter til det på Spotify. Det er sådan noget, der er godt til ens mindset, hvis man lytter til det. Jeg har hørt måske, hvis man lytter sådan noget hver morgen og aften eller et eller andet. Så alt efter, hvad man selvfølgelig lytter til, så påvirker det ens eget mindset. Og så er det jo selvfølgelig gode ting, man hører, så det, sådan, det bliver til det bedre. Jeg håber, det giver mening. Men nu har jeg altså købt sådan nogle kort her. Og jeg kan lige prøve at åbne den her. Der står hernede, a weekly dose of self-love, self-care and mindfulness. Det burde man gøre hver dag, det her. Det er bare, så kan man læse et nice kort her hver morgen eller sådan noget, og så kan man ligesom have det til at rumstere i hovedet. Der er for eksempel den her, I am enough and I will always be enough. Lidt special, men altså, jeg tror, det her det bliver godt. Så der har jeg altså bare købt en almindelig pakke her, og så en anden en. Der er sådan lidt forskellige kategorier inden for det. Og så det næste hernede i, det er noget, som jeg har set så mange gange og gerne vil have længe. Det her, det er nemlig The 5-Minute Journal. Hvis ikke I kender den her, så handler det altså om, at man skriver en linje eller et par linjer om dagen. Så man udfylder altså sådan en side her om dagen. Man starter her fra morgenen og udfylder den første del, og så den nederste del her, som er lidt mere grå i det, den udfylder man altså, inden man går i seng. Det er noget, der kun tager 5 minutter, og det er altså en måde ligesom at skrive dagbog på en eller anden måde, men igen også for at indstille hjernen til noget mere positivt. Så starter man for eksempel her med at skrive 3 ting, som man er taknemmelig for. Her der skriver man, hvad vil gøre i dag god, og så hernede nederst, når man ligesom er færdig med dagen, så skriver man først her 3 ting, der er highlights of the day, og så her skriver man, what did I learn today? Jeg tænker, at det her det bliver godt, og har virkelig kun hørt godt om det, hvis man ligesom sådan kan holde det og prøve at skrive i den hver eneste dag. Fordi så vågner man ligesom op og tænker positivt på, hvad skal der ske i dag af gode ting, og man går i seng. Og det sidste, man forhåbentlig tænker på, det er, hvad er det gode, der er sket i dag. Også selvom dagen måske har været lidt træls. Så den her, den glæder jeg mig mega meget til at begynde med. Og den anden bog, det er altså den her. Den hedder Productivity Planner. Og den er sort med guld. Jeg synes, den er så flot. Den her, den er lidt spændt på. Den havde jeg ikke sådan hørt om, men jeg så den bare, og så tænkte jeg, det er lige noget for mig. Der er lige sådan et lille overblik. Altså, det er lidt ligesom en kalender, det her. Okay, så står der ligesom de forskellige ugedage og et weekly review. Så det er egentlig bare at komme i sving med dem her. Det er altså godt nok spændt på. Men jeg tror, det bliver ret godt, det her. Så det var det, der var i den lille pakke. Og hvad skal jeg nu? Jo, jeg tænkte faktisk, at jeg vil lave min negle. Måske noget lidt mere julet. Jeg tænker lidt, de skal være røde måske, så jeg skal lige have filet det her af, og så skal jeg have lagt en rød neglelak. Ej, det ser så lækkert ud. Simon, han har lavet mad. Hej fod. Skulle din fod lige være der? Ja. Det er et par happy feet, det her. Simon, han har lavet aftensmad, og det ser simpelthen så lækkert ud. Vi skal have de her grønne vafler med ærter i. Ja.
grønne ærtevafler, som altså fra en bog til sådan noget mad til Alma. Men det betyder jo ikke, at vi andre ikke også kan spise det, så det ser altså mega lækkert ud. Og så er det med kikærter og alt muligt andet lækkert fyld her. Hvad er du fat i? Er det laksen? Skal du have lidt laks også? Mm-hmm. Hvor lækkert for dig. Ja. Er du klar? Dødt. Så spiller vi den lige der.